Her sidder Karina og maler på sit store oliemaleri af Tinghulen. Og i de træer, der sidder der nogle fugle og synger nogle gange. Og nu skal vi se på en fuglestemme, der er lavet om til en stor mobile, som hedder Sangen blev hængende i luften. Og det er en nattergale-melodi, der er blæst helt op i størrelse. Og nu prøver jeg at synge lyden. Og herovre, der kan man se endnu flere fuglestemmer. Den øverste del, det er nattergal herned til, hvor man kan genkende de der klik. Og her, resten det er forskellige solsorte melodier, og jeg kan prøve at synge noget af det for jer. Du